Naturskifer er en bjergart, skabt gennem 300-400 millioner år. Skifer var oprindeligt mudder i dybe bjergsøer. Efter kontinenterne skubbede sig, blev mudderet til bjerge. På grund af det høje tryk skete der en opvarmning, og leret blev til små lag, og dermed til den skifer, som vi kender i dag. En af arkitektens foretrukne valg, når oplevelserne er i højsædet. Der findes skifer mange steder på kloden. Alle steder er de forskellige. I for eksempel Kina og Indien finder vi de grovkløvede skifer, altså med store variationer i overfladen. I Italien, Spanien og Portugal de mellemkløvede, og i Sydamerika de finkløvede. Uanset hvor skiferen kommer fra, har de flere ting til fælles. Lerskifer virker nærmest blød på grund af lagdelingen. Det betyder samtidig meget lav støj, da lagene leder støjen ned i gulvet. Samtidig har man en unik glæde af sin gulvvarme, da varmen ledes og fordeles jævnt op gennem lagene. Som alle andre natursten skal naturskifer overfladebehandles. Det er meget let at udføre og skal først genbehandles efter 10-15 år. Den daglige rengøring består af støvsugning og vask, som på alle andre typer gulve. Hos Inpro finder du flere forskellige typer naturskifer. Mont Blanc-skiferen, som er den grovkløvede, egner sig til miljøer, hvor man ønsker det meget rustikke look, grove overflader med masser af spil og liv. Altivo-skiferen er det finkløvede alternativ. Næsten jævne gulve, men med et unikt spil af skønne oplevelser i udtryk og farver. Inpro kan tilbyde en bred vifte af lækre naturskiferprodukter. Lad os hjælpe dig på vej, uanset om det gælder gulv, væg, bordplader, trappetrin, solbænke, stenvægge eller den ultimative løsning til taget.